Så fløj der sådan en lille flash-knap her. Sydney, Tokyo. Ding, ding, ding. Men det kunne også være fedt, hvis det så skulle få dem, som vi snakker om det der med at slukke for websitet, hvis man også kunne logge dem med på det, så de gjorde det på alle deres platforme. Ja, præcis. Men altså, vi skal jo klart linke til Blackle og linke til MySpace skins, som er sorte. Linke til de steder, hvor der bliver sparet på strøm. Det er jo. Ja, hvad var det? Vores kæde var ikke stærkere end det svageste led. Nej. Ja, så tror jeg. Skal vi gå videre? Hvad så, Clausen? Hvad så? Nu er jeg lige nede at printe. Det bliver en dyr fornøjelse. Jeg har lige printet på DC12, og det var en fejltagelse. Det var lige en krone. En krone 60, ja. Kroner 60 på, ja, det må jeg lige tage det SU-lån nu. Men du kan ikke stjæle vores idéer. Det ødelægger vores kreative proces. Black, do you think this is black? Det kan man ikke sige på engelsk. Det der, de har versioneret til England. Eller til This is black. Do you think this is black? Okay. Ja, lige nu der kører vi lidt på, at det skal være noget med noget sort. At det skal være noget Café Noir-reklame og sådan noget, men jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes ikke, at det er sådan helt perfekt. Men hvor kom det med en ålen fra? Jeg tænkte bare sorte fisk. Salte fisk, sorte fisk. Det er sort. Så er der traditionen. Det synes jeg også er meget sjovt stadig. Ja. Hvis det var At det var ligesom nytår. Ja. Så skal taglinen hedde et eller andet. Men så skulle man finde på nogle sjove traditioner. Den er også lidt sammen med stearinlyset. Jeg skriver traditionen tro. Jeg synes bare, den har et problem. Nå. Den er ikke sådan helt færdig, i hvert fald. Nej, fordi at, jeg synes, den fjerner fokus. Ja, okay, hvis det er det. Fordi det bliver Men internationalt. jeg tænker på tradition, så tænker jeg i stedet for jul. Og det er det, altså ligesom der er AIDS-dag og fødselsdag. Så er det sådan en dag også. Mørkedag. Et eller andet. Ja, så skal det skal være en semi-ting, som kører på noget andet, tænker jeg også. Den kan ikke bære hele. Nej, det kan den ikke. Den her idé, der er også nogle flere niveauer i den. Altså, Ja, den dør ikke bare, fordi der er noget, en ting, der ikke kan lade sig gøre. Og så skal den stadig fortsætte. Men vi skal have fat i ham så, ikke? Og vi skal have fat i studiet. Og vi skal måske også have en backup, hvis nogen af ham din ven ikke kan. I øvrigt, der har jeg lavet en mappe inde på 14-dages, der hedder FTP Group 5. Så hver gang I har et eller andet, som I gerne vil dele med os andre, Hvor ser du hen? 14-dages dag. Det kan være 3. Så læg det endeligt ud, og så tjekker jeg den sådan løbende. Fordi det er også min måde at kunne lige tjekke, hvor langt vi er nået, og hvordan der er ledes. I stedet for at skulle rundt og prikke folk på skulderen hele tiden. Samarbejdsaftale. Lidt i stedet for bare lidt. Ja. Så vi skal filme lidt nede på Rådhuspladsen. Jeg tænker bare sådan, fuck, vi får fat i den der ged. Ja, det er det, der er lidt problem. Jamen, det er jo ikke engang sådan, man giver en ged. Så hvorfor siger de, at der er en nemmere måde? Altså, det er jo ikke svært. Vi har jo gjort... Det er bare aha. Altså, det er jo sådan... Jamen, kan I slet ikke... Vi snakkede sammen med mandags, hvor jeg meldte klart ud af vores idé på mange måder af en vinderidé. Men vi har valgt nu at lægge 100, altså vores styrke direkte ind på budgetprisen. Fordi vi tror, at det er den pris, der er mest prestige i at vinde. Vi forholder os til målgruppen på den måde, at vi tænker, at det er ikke sådan vildt horror, det er ikke blodsplat og sådan ting, der løber ned ad væggen og sådan noget. Det er bare noget, der er lidt spændende og lidt nysgerrigt, og altså de allerfleste folk, næsten uanset hvad for en målgruppe du er i, vil gerne, hvis de ser en gåde, så vil de gerne have den løst. Ja, men nu er vi faktisk færdige med at brainstorme og skal videre. Vi har fået styr på det her koncept, sådan overordnet, og folk virker tilfredse. Gør I? Ja. Så kig. Jamen, det er jo lidt hemmeligt. Det kan I få på papir senere. Det får I klokken 15 i dag. Ja, det holder vi lidt hemmeligt. Der skal være noget spænding i det. Vi skal glæde jer.